Den her, den går ud til alle jer, der ved, hvor svært det er at være 11 år. I båden ude på vandet er der plads til 5, men jeg er bange for, at jeg aldrig bliver en af dem. Jeg laver fede tracks, jeg sender sjove snaps, men svømmer hundestil i cirka 100.000 mil. Hvad er problemet her? Hvad gør systemet her? Jeg står alene her, og ingen kan lide tudepiger, for jeg ved aldrig, er jeg ude eller inde. Og når de ser på mig, så vil jeg helst forsvinde. Det er så svært at være 11 år. Der er så meget, som man ikke forstår. Når jeg bliver stor, så skal jeg have det sjovt. Ikke svømme rundt og spørge om lov. Når jeg bliver voksen, er det mig, der bestemmer. Og alle her vil være mine venner. For det er så svært at være postmillennial. Når ingen ser, at jeg er fucking genial, så siger de voksne til mig, jeg skal være ligeglad. Men jeg tror, de glemmer, de selv i båden sad. Bare vær dig selv, for du er helt speciel. Men sidder helt alene selv i klassens stille team. Min Insta spiller max, min track er helt i gear. Men kan du forklare, jeg ikke en af de seje piger? Jeg drømmer bare om, at båden den går hen og tipper, for så vil jeg være den allerbedste skipper. Det er så svært at være 11 år. Der er så meget, som man ikke forstår. Når jeg bliver stor, så skal jeg have det sjovt. Ikke svømme rundt og spørge om lov. Når jeg bliver voksen, er det mig, der bestemmer. Og alle her vil være mine venner. For det er så svært at være postmillennial, når ingen ser, at jeg er fucking genial. Det er så svært at være 11 år. Der er så meget, som man ikke forstår. Når jeg bliver stor, så